filmklip, fordi vi vil høre, hvad... Jeg vil ikke spørge dig, hvad du mener om fusion, men jeg vil spørge dig om, hvad tager du med dig minder fra live fra den på højskolen? Hvad tænker du, når du tænker tilbage? Det var et kæmpe stort spørgsmål, for jeg tænker jo rigtig meget. Jeg tænker jo, at mine studieår på KVL, det har været de bedste år, jeg vil til nu. Det tager jeg med mig, at det var en ny verden, der foldet sig op for mig. Og det skyldes jo ikke så meget alle de her udstillinger, men det skyldes så meget det folk, der arbejder med mig. Eller på KVL dengang. At der var sådan en særlig... det er nogle særlige mennesker, der var på KVL. Altså lektorerne og professorerne og ledelsen også, som tog de studerende sindssygt alvorligt. Allerede fra første dag. Og egentlig bare var venlige og ærlige. Ja, det var de værdier, tager jeg med mig. Respekt for hinanden, ikke? Den der flade struktur, det der med, at om man er førsteårsstuderende eller PhD-studerende, eller om man er HK'er eller AC'er, eller om man er PhD-studerende eller professor, så alle meninger skal til kende, ikke? Og alle taler med hinanden. Hvad er det sådan, den første dag, du kom ind på KVL, hvad husker du fra den dag? Hvad jeg kan huske på den dag? Er der noget særligt, der sådan står klar for dig? Noget af det, jeg tænker på, det var, at min optagelse var ikke i orden. Jeg startede faktisk, inden jeg var reelt optaget, fordi der var et eller andet gået galt omkring det administrative system, kan jeg huske dengang. Og så kan jeg huske, at jeg gik over på det dengang hed studieforvaltning til den daværende chef, Charles Nielsen, som jeg så kom ind til, kan jeg huske, og forklare om situationen, ikke? Og så sagde Charles, at det må vi jo se at få ordnet. Så ordnede han det bare. Ja. Det var positivt. Ja, det blev meget positivt. Ja. Først så virkede det ikke. Så henvendte man sig, så blev det bare løst. Ja. Det er måske kendetegnende for, hvordan KVL har fungeret. Lidt var det jo, fordi der var ikke den der store afstand. Jeg kom ind som nyoptaget, så kom Charles og sagde, som chef, som jeg egentlig ikke har været chef dengang. Jeg kom og sagde, hvad er problemet? Det er det og det, så løser vi det. Ja. Ja, det er jo. Ja. Godt, tak. Det var bare så lille